Jamen, vi her holder jo vores klubaften her ude på kysten, i stedet for at gå i klub. Og så bruger vi så aften på at fiske. Og så er sådan en aften, så er det aften, hvor vi har sådan lidt mørkt vejr. Der kan vi nemt risikere at fange 2-3 havørrede eller en makrel, der kommer forbi. Det er jo perfekt at holde klubaften herude i det frie.